Og man kan altså sidde han i en kvarter for at brække sig, fordi han vil. Han så... Jeg har ikke bare en finger i det her. Prøv at lytte til min mave, når jeg gør det der. Wow, hvad laver hun lige? Det så lidt forkert ud på video. Det så ud som lidt noget andet, fordi den kan ikke se videre om bordet. Jo, Andreas, det skal jeg. Put en finger i og brække ned i koppen. Jamen, der kommer bræk ud over det hele, Christina. Så skal du også købe noget nyt mad til ham, så bliver han sulten igen. Eller så siger vi bare, at lærte han ret, så så lærte det op. Men det er godt, du lige har spist, ellers er det nemlig ikke noget, der kan komme op. Jo. Andreas. Spis koppen. Okay, Andreas har lige snottet ned i et glas. I forsøg på at brække sig. Når du brækker dig, så er det Nu burde der være bedre. det er ulækkert. Det er ligesom æggestand, eller hvad det hedder. Det der, du har pisket med cornflower, eller sådan noget, så bliver det gift. Nej, det er... Ikke videre. Men er der ikke der?